Video number 2. Say hello. Nummer 3. Ja, nummer 3, okay. Nummer 3. Hjort har nummer 2. Jeg laver nummer 3. Og vi har Andreas og Kåre derovre. Jeg tror, de har lige spist en myslibar. Smagte det godt? Nej. Og Michael, er der tjek på tingene? Jo, det er det, selvfølgelig. Det er godt. Super tjek på tingene. Nice. Vink til kameraet. Sejt. Så Den tager boldhurtige billeder. Klik. nice. Hey, der har vi. Jo, der har vi hjort. Jeg skal lige se det kamera. Se. Den optog video nummer 2. Så vink til kameraet. Netop. Guys, vink til kameraet. Video nummer 3 på London-turen. Ja. Jeg optog lige nummer